Emil Farver, du har vundet konkurrencen om det bedste AB-mål i 2014. Er det en overraskelse for dig? Nej, jeg vil ikke kalde det en overraskelse. Jeg synes, jeg havde nogle gode konkurrenter. Jeg synes, Linus' mål var rigtig godt, og hele den kamp generelt også. Men jeg synes selv, det laver et godt mål, og også tidspunktet og timing med, at vi efter at have presset på så længe, og så score på det tidspunkt, det var en kæmpe forløsning. Ja, for det var 1-0-målet mod Fredericia i den sidste hjemmekamp i 2014. Hvad tror du, der gør, at folk er så glade for det mål? Jeg tror, det er en blanding med, at den kamp, vi presser rigtig meget på, og synes faktisk, vi spiller en fin kamp, kontrolleret kamp, men vi ikke får puttet ned. Og så en blanding med de sidste fire kampe, hvor det er det går opad for klubben, og vi begynder at vinde nogle fodboldkampe, så det kulminerer lidt der, ved at vi får den tredje sejr i træk på det tidspunkt. Det lyder som om på de andre spillere, at du har snakket lige lovligt meget om det mål, siden I gik på vinterpause. Er det noget, du kan genkende? Nej, altså nu er det jo Linus, du sikkert har snakket med. Han snakker gerne om sin egen mål og sine assister. Han mener jo, at han står for 80% af alt, hvad vi kræver offensivt, så han må lige sætte ham lidt på plads og sige, at jeg også har lavet en enkelt. Du scorer ikke alt for mange mål, men det er jo flot et, du har fået lavet her. Tillykke med det. Jo, tak.